Hej, nu vil jeg lave en lille kort video, hvor jeg viser jer mit fyrværkeri til nytåret mellem 2011 og 2012. Så jeg har købt rigeligt, så noget af det har også mine forældres, men det meste af det er mig og min brors. Så vi har købt et sortiment med en hel masse raketter, som I kan se, og nogle mini Thundershots. Og købte så over til Hansen og købte nogle kæmpe store Thundershots, og så nogle af de der store, næsten cool, de der cracking balls. Og så havde vi rigtig 3000 heksehyl, dem har vi så fyret af, mange af dem. Og så har mig og min bror lavet sådan en kæmpe heksehylsbane, fontæne noget, med cirka 320 heksehyl, vil jeg sige. Så har vi et New Orleans batteri, og 2 Memphis. Der var lige raket i baggrunden. Og så har vi en hel masse rummelys. Og så har vi nogle små, mindre raketter. Og toghorn. Og så har vi sådan en kæmpe dåberraket og en hel masse snortoppe. Og så har vi en minifontæne og 2 små batterier. Og ja, det er sådan set det nytår. Så ja. Husk, smid lige en kommentar.